Gabber så dygtig i dag. Gabber, han... Gabber og mig, vi sidder ved siden af hinanden. Og han sad musse stille. Og altså, dyr, hvor tjek tror du, den var på os, da den kom ind? Den kom ind, det var en 20 år. Nej, jeg tjekker. Giv den, kom lige ind der først. Nå, der var den på 9 meter eller så. Ja, der kunne den lige ind og kigge på os. Og vi sad musse stille. Og det er to mennesker, der skal sidde stille med kameraet helt. Men vi sad fuldstændig stille. Den kiggede på os mange gange. Ja, den kiggede mange gange på os. Men det her 3D-tøj, det er altså bare fedt.